Jamen, det har været faktisk overraskende godt. Der har været godt med besøgende, og vi har haft masser af gode snakke med både med eksisterende kunder, men også et par gode nye, interessante leads, kan man sige. Jamen, indtil videre har det været ganske udmærket for os. Vi har haft kunder på besøg, som er interessante muligheder. It's been a great show. We were exhibiting for the first time 2 years ago, and we've really seen an evolution in terms of our presence here and recognizing a lot more people that are visiting the show. Vi har valgt at udstille, fordi vi er interesseret i at vise, at vi vil rykke os rigtig meget. Vi har lyst til at dele viden. Og det føler vi kan gøre her. Vi kan møde nogle af vores kunder, og vi kan møde branchen. Well, this is our first year at SACTEC Denmark. So we are here to start new business and to grow our presence in the Danish market. Vad har det varit för typ av besökare här i Monton? Varit lite blandat. Det har varit en del kunder, varit både från Sverige och Danmark, också mycket branschkollegor. Vad är viktigast för er att visa upp här idag? Det er vigtigst for os egentlig at vise, at vi er her. Vise, vi er tilgængelige i markedet. Vores team møder kunderne, og de får mulighed for at komme og stille spørgsmål. Så det er en god platform at få samlet ind. Igen for os er det ikke så vigtigt med produkter. Nu har vi lige et enkelt launch af produkt. Ellers er produktet ikke i fokus. Det er mere relationen. Har du set nogen trend her på SACTEC? Det er lidt tilbage til igen det her med videoanalyse. Vi har talt om det i rigtig lang tid, hvordan vi bruger videofeeds fra kameraer til at analysere på peopleflow og alle sådan nogle ting og sager. Hvordan termisk kan gå ind og være meget mere proaktiv i systemer. Ja, men jeg tror, der er meget at tale om det her kunstig intelligens og machine learning. Næste step i forhold til, hvordan markedet vil begynde at bruge analysen. Så det tror jeg er hovedemnet. I'm noticing a lot of interest around drone and drone technology. I've seen a few exhibitors here on the show floor talking about that type of technology, and it's something that a lot of our customers here in the Nordics and Scandinavia as well are addressing and wanting to know how we're involved in drone and anti-drone technology. Jag skulle vilja säga att det här med trådlöst som vi har bland annat i de här produkterna, det börjar bli. Det måste bli enklare för installatörer och kunder att kunna vara flexibla i sina lösningar. I think that the future is going to a very precise direction. The IoT, the Internet of Things. So we really see this year that CCTV and intrusion and also access controls are becoming closer. Altså, jeg tror, at vores sikkerhedsbranche er i et opbrud. Altså, i Danmark er der en række tendenser, som udfordrer os som branche. Det er sådan noget som, at økonomien, altså pengene går til blandt andet cybertruslen, og det udfordrer os og tvinger os til at tænke nyt. Seminarierna har varit välfyllda, över vår förväntan måste jag säga. Vi har väl haft seminarier som har varit uppåt 100 personer i. Och det får ju säga att det är fantastiskt bra på ett så här litet kompakt evenemang. Detect International Award-prisutdelningen är ju alltid rolig och det är kul att få göra den här i Köpenhamn. Vi har ju folk som kommer i princip från hela världen då för att delta på det här i och med att de har en produkt då som är nominerad. Och, nej, men det har varit jättekul och väldigt uppskattat av de som var på plats igår, ett 80-tal personer.